2014 er et vigtigt projekt. Det giver os muligheden for at fortælle, at vores sammenhold på tværs af landegrænsen ikke er en selvfølge. Vi vil gerne give historien videre til de næste generationer. Historien om, at mindretal kan trives i bedste velgående, og der er håb for mange mindretal rundt om i verden. Gennem jeres arbejde kan det lade sig gøre. Vi kan fortælle, hvordan man kan bygge bro mellem lande og mennesker. Vi kan fortælle om de store gevinster, det giver i et samfund, at mindretal bidrager. Og vi kan fortælle om den glæde, det er, vi har i Danmark ved det sammenhold, vi har. Fordi vi er sammen med jer, og I er sammen med os. Attack!